are free. So tell me what's wrong with feeling I'm a flower, you're the bee. It's much older than you and me. I'm in love, I'm alive, I belong to the stars and sky. Let's forget who we are for one night. Without Radioavisen God aften. Der er fortsat intet nyt i sagen om den forsvundne pige fra Odsherred ved navn Carla Birk Rasmussen. Den 17-årige blev meldt savnet for 4 uger siden af sine forældre. Efterforsker Bent Lauritsen kommenterer sagen. Vi mener, at der er tale om en kidnapning, og at det formentlig kunne være en bekendt til Carla Birk Rasmussen. Vi opfordrer alle, der har informationer vedrørende sagen, til at kontakte politiet på 114. Det er politiet. Du snakker med Bent Lauritsen. Jeg ved, hvem der har kidnappet Carla. Hvem snakker jeg med? Det er Mathilde. Jeg er Carlas bedste veninde. Det er pressen fra Vallekilde, der har gjort det. Jeg så det selv i går. Peter Lindgaard. Og hvad får dig til at tro det? Men jeg så ham i kirken i går. Han havde en sort kutte på. Han stod og lavede et alt muligt satanisk pis. Det er en meget alvorlig anklage, du kommer med der. Jamen, du bliver nødt til at tro på mig. Jeg så det selv. Prøv at høre, unge frøken. Vi har ikke tid til at lege telefonfis med dig. Farvel. Hallo? Radioavisen God aften.
En 17-årig pige fra Odsherred ved navn Mathilde Mikkelsen er i går aftes blevet meldt savnet af sine forældre. Mathilde er den anden pige i Odsherred, der er forsvundet inden for den sidste måned. Da Mathilde Mikkelsen var veninde til den tidligere forsvundne pige, mener politiet, at de to sager er forbundet.